The stock market reached yet another all-time, in history, all-time high today. Ja, Kasper. Det bliver Nå, fredag igen. Så Fredag er det morgen. sgu blevet fredag, ja. Fredag morgen, det er dejligt. Vi skal jo snakke markedet overordnet, som normalt. Ja. Kigger vi på raketporteføljen, som vi har tænkt os at revidere lidt og lægge lidt om. Det snakker vi om. Så går vi igennem den og se, hvad der er sket her på det sidste. Så synes jeg, vi skal komme lidt ind på, hvordan vi sidder og analyserer aktier selv. Bare lige lidt overordnet snakke om, hvordan vores egen strategi. Og så synes jeg bare, vi skal hygge om med aktier i dag. Ja, det synes jeg, det er som en god plan. Fedt. Lad os da gøre det. Hvad har du sådan bemærket, der er gået her for ugen? Og Hvad der er sket? Hvad er op og ned? ja, der var lukket i går. Det kan jeg mærke. Det lægger man mærke til. Altså, når man først begynder at handle, så lægger man mærke til de der lukkede der. Det kan man tage med. Man sidder og venter og glæder sig til, at markedet skal åbne. Ja, det er sådan lidt tomt, når markedet er lukket en hel dag. Der har vi en halv trading dag i dag. Der kan man bare se. Så skal man være hurtig på testerne i dag. Det skal man tage med. Ind og køb. Tesla Ind og køb Tesla. Altså jeg er jo lidt ærgerlig over, at Tesla ikke er faldet noget mere med de der, som de kinesiske EV-aktier gjorde. Ja, det er godt nok også. Jeg havde da håbet, den lige styrtdykkede 10% eller sådan noget. Jeg er blevet mere sulten på den, især efter vi snakkede, og så efter at der er flere og flere, der begynder at highlighte de her penge, som bare skal spyttes ind i Tesla nu fra hedgefonde rundt omkring verden. Ja. Det er jo så mange millioner, som skal ind i den aktie der. Ja. Så vi må se, hvad der sker, fordi som vi snakkede om, det har ikke noget med selve værdien at gøre af virksomheden. Men det kan jo gøre noget med en kurs. Helt sikkert. We'll see. Det kan give et godt plus nu her, som man kan blive glad for at kigge på. Men apropos det, hvad var det, der skete med de her EV-aktier? Hvad, da de faldt, eller hvad? Ja, i Kina. Specielt Xpeng. Ja. Specielt Xpeng. Lige out til os. NIO en lille smule. Det er i hvert fald dem, jeg sidder og holder øje med. Men ja, det er vel Kina, som forsøger at regulere lidt mere. At skrue lidt op. Stramme lidt. Hvilket er altså positivt, kan man sige, for den langsigtede investor. Fordi at så kommer der jo mere sikkerhed på dine investeringer over i Kina. Men måske så på kort sigt, som man ser her, så kan det godt give lidt usikkerhed. Men det var to andre EV-firmaer, som viste nogle papirer. Der var i hvert fald der blevet startet en undersøgelse, som har noget at gøre med, at Kina, de har jo, man kan sige, regeringen spytter jo penge i elektriske biler. Ja. Så det er måske ikke alle, som gør det lige lovligt med de her penge. Måske. Det er i hvert fald det, de vil teste. Ja. Altså om pengene bliver brugt til produktion og investering i, ligesom i de rigtige områder. Ja, det er klart. De vil styre på, hvad deres penge bliver brugt til. Præcis. Så det, Jamen, det giver god med. Man kunne forestille sig, at det måske giver lidt nervøsitet, fordi folk stadig godt kan huske, hvad der skete med Login Coffee. Nej, selvom det ikke er det samme, men jeg tror, altså den kaffekæde der har skabt lidt nervøsitet på kinesiske aktier. helt sikkert. Så jeg kunne forestille mig, at det der, når der bliver undersøgt i en virksomhed, at man er bange for, at der kommer noget af det samme frem. Ikke? Og man lige pludselig skal vågne op til, at ens aktie er dykket 90%. Ja, det er det. Fordi at der er nogen, som valgte at lige lege lidt med tallene. Ja, præcis. Der blev døbebrændt, må man sige. Ej, det må man sige. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Jeg troede, det var en fejl af min mobilpenge op, at aktien den er faldet 88%. Tænker jeg, hvad fanden foregår der? Og så går jeg ind og kigger, så kan jeg fandme se, at lortet var faldet. Ja. Og siden da er den jo så faldet yderligere, men på det tidspunkt tænker jeg, det giver ikke mening at sælge nu. Altså, den er død. Ja, men når der er 10% tilbage eller mindre, så det kan jo selvfølgelig an på, hvor stort beløb man har lagt i den. Men det føles godt nok ikke fedt at tage de penge ud. Jeg håbede jo også lidt på, at det var en overreaktion af, jeg havde jo ikke engang noget at se, hvad der var sket jo. Jeg så bare, at aktien er faldet 88%. Og jeg håbede bare lidt på, at der var en overreaktion, og den kunne stige lidt igen, så jeg kunne komme ud til en lidt bedre pris. Og sådan noget. Men nu, Ja, præcis. det er glemmebogen, det der. Sådan er det, der brænder jeg fandme nallerne, det må man sige. Ja,
Det var, men det var der mange, der gjorde. Altså, det var en aktie, der blev talt op af rigtig mange mennesker, og ja, hvad skal man også... Det virker også som om, at der var jo værdi i virksomheden. Jamen, det var, ja, jamen der var og gode væksttal og sådan noget, og hvad skal man gøre som privatinvestor? Du kan jo ikke tage andet end den information, der er offentligt tilgængelig. Mm-hmm. Du kan aldrig justere for, at et firma sidder og fusker med tallene. Det er noget værd lort. Men det er det, som er sket nu, så er folk begyndt at tage den med i regnestykket alligevel. Altså, tage den med i deres risiko, hvad kan man sige, udregning. Jeg tror, den er sådan smittet lidt af på andre kinesiske aktier. Altså, jeg vil sige, hvis du sådan noget som en Alibaba, der er ikke noget der jo. Altså, det kommer heller aldrig til at være. Men de der lidt små bilselskaber, der er fuldstændig eksploderet og sådan noget, de kunne da godt lige have manipuleret lidt med tallene for at få nogle flere investeringer hjem og sådan noget. Det vil jeg da ikke sige var utænkeligt. Nej, altså det kan jeg godt forstå, der er stor nervøsitet omkring det. Præcis. Og især fordi, at der er så stort potentiale for at få penge fra staten. Ja. At de har gjort det så nemt, så ja. Så jeg ser det helt sikkert som en positiv ting, at de begynder at stramme op. Vi havde vores darling-aktie i går, NTG. Ja, den fik sgu lige en tur opad. Den også. Der blev købt op i ledelsen. Ja. Det var lækkert. Vi fik andre til at følge med. Det var jo rigtig rart. Ja, den har også været for billig. Det har vi så ikke længe. Jamen det synes jeg også, den er. Nu begynder den at være deroppe af, men jeg synes stadig, den er billig. Og specielt når man tænker på, hvor stort et potentiale de har. Ja, præcis. Altså, der er jo mange andre aktier, som bare bliver pumpet op på grund af potentialet. Ja. Og der synes jeg helt sikkert, at der er folk, der overser NTG. Den har jo ikke det samme, hvad kan man sige, sexede flere som mange af de andre energiaktier og EV og alt det her. Nej, overhovedet ikke. Altså, man kan sige, helt kedeligt set, så er NTG det er jo ikke andet end de administrerer transport. Noget så kedeligt som transport. Men når det så er sagt, det er en marked, hvor der er selvfølgelig de helt store spillere, der tager meget af markedet, men alt i alt, så er det et sindssygt fragmenteret marked. Altså de 5 største står for lidt over 20% af markedet. Ja, det vil sige de 5 største. Det er sådan noget som DSV og DHL, som alle kender. Ja. Men det viser bare, at der er så meget marked at tage af og købe op i. Du kan også se, at DSV stadig, de køber og køber. Altså. Ja, præcis. Ja, okay. Og det er kun på 20%. Jeg vidste ikke engang, det var så lille. Ja. Og så er det jo også NTG. Det er jo ikke en aktie, særlig mange sidder og holder øje med. De er på et lille dansk marked. Der er ikke nogen udlandske fonde, der sidder og kigger på den her pumper penge i det. Det er meget få i hvert fald. Og det samme gælder danske fonde. Der er ikke mange, der spytter penge i den her endnu. Fordi den er lille, og den er lidt ude for rækkevidde. Ja, præcis. Ja, jeg synes også, det er det, man skal bide sig mærke i, når du siger endnu. Fordi man kan jo se, at den trader ret langsomt. Altså på nær lige på store nyhederne, så går det rigtig hurtigt. Men ellers så går den bare sådan 1% max nærmest op og ned per dag. Ja. Fordi det er ikke noget, som folk sidder og kigger på, som du siger. Nej, overhovedet ikke. Så det er virkelig interessant at følge den i hvert fald. Men altså man kan sige, afkastmæssigt, så er den jo været helt vild jo. Altså year to date er den jo over 100% oppe jo. Så det er jo, det er jo mere end hvad man kan forvente for mange aktier jo. Ja, det må man da godt nok sige. Altså, første gang vi snakker om den, der er også over 100%, fordi så har vi købt op siden. Ja. Og det sidste gang med vores konkurrence, var den på 164, tror jeg, der omkring. Ja. Det var sidste gang, jeg købte, eller seneste. Ja, hvad var kursen, da vi annoncerede konkurrencen? Nej, var den ikke 140-50 eller andet? Der steg og så eksploderede den bare. Og så tog den en lille korrektion bagefter, men det er jo som man ser med mange aktier, når de flyver op, så er der jo nogen, der tager profit og sådan noget. Det er bare meget, det er meget naturligt. Men han har nået en ny all-time high jo her nu. Nu tror jeg, at den bryder igennem kurs 200 lige om lidt. Det glæder mig også til. Det gør jeg også. En anden lidt mindre aktie, Soltech Energy, Sweden, altså det er den svenske filial, tror jeg, som er børsen sammen. De har virkelig også skruet op for kursen her på det sidste. Med en masse nye ordre i Kina, det går rigtig godt med deres integration derovre.
med at få deres solproduktion ligesom i gang. Så det er altså også super spændende. Jeg tror faktisk, at jeg skal have omrokeret lidt i porteføljen. Jeg har nogle Sobi-aktier, som jeg måske sælger. Det er sådan noget svensk bio, som jeg købte for længe siden. Mhm. Og så over i noget Soltech. Ja, det er virkelig også en, der har rykket på sig her. Men nu snakker vi jo om vores raketportefølje primært i hvert fald. De her aktier har vi i hvert fald inden der. Og der kommer en opdatering i dag også. Eller, den kommer jo så fredag. Den har muligvis været der. Den har nemlig muligvis været der. Men noget vi kan lige forklare lidt, for vi kommer til at lægge den om en lille smule. Hvor før var det jo ligesom en fælles portefølje, og nu det bliver for kringlet at lægge penge sammen og have styr på sin egen portefølje også. Og så samtidig, du ved, få penge over i god tid, så vi også, altså vi gik jo glip af nogle af de hurtige aktier, vi lavede i sidste uge og sidste uge igen. For eksempel Jumia og Nio og Fiverr købte vi også, som har været super god køb. Ja, jamen det er rigtigt. Altså, vores fælles portefølje blev bare lidt noget bøvl. Altså det blev lidt noget rod, også skattemæssigt blev det også noget værre bøvl. Altså, vi har ikke noget firma, vi investerer igennem, vi er privat. Så vi har mixet det hele sammen. Det går bare ikke. Så derfor har vi jo lavet det om, sådan at det vi smider ud nu hedder en aktieanbefaling. Og derfor skriver vi heller ikke, hvor meget vi selv har smidt i den. Men vi skriver bare, hvad prisen er, når vi ligesom anbefaler den, og så stiller det op imod markedet. Og så skal det selvfølgelig siges, altså vi ejer samtlige af de her aktier. Ja. Så det er ikke, altså vi anbefaler kun noget, vi selv vil gøre. Der kommer ikke nogen på, vi ikke selv er i. Ja. Men apropos det, så går det sgu gået godt for de aktier, vi har skrevet på derinde. Det må man sige. Nej, jeg er fandme, jeg er også tilfreds indtil videre. Det har også været et godt aktieår, kan man sige, så det... Ja, det har det. Vores Kahoot er virkelig overbevist om, der kommer til at ske ting og sager. Ja, den har du godt nok, den har du solgt godt til mig også. Det blev en af mine større beholdninger. Jeg synes jo helt apropos det der, som vi ikke rigtig er med, vi har det meget kort med i vores Instagram-opslag, at de nu begynder at lave sådan noget abonnementsservice, hvor med deres Kahoot Plus, det tror jeg bliver kæmpestort. Også fordi nu begynder de at opkøbe flere tjenester. Så altså igen, vi er tilbage til nogle af de her ret store services, som en Amazon for eksempel, at du begynder, når du ligesom signer op, så får du ikke bare kun Kahoot, så nu får du også en sproglæringsapp, en matematik-app osv. Og den her portefølje kommer de til at udvide yderligere, så du kan nærmest ikke som forældre, det kommer til at være så fornuftige penge at give i forhold til dit barns læring, eller din egen for den sags skyld, at du, altså selvfølgelig køber du det der. Så jeg tror, det bliver kæmpestort. Altså, jeg tror, du er helt ret. Virkelig meget for dine penge. Meget værdi for pengene. Meget værdi for pengene, ja. Så jeg tror, og børnene bruger det i skolen, og du bruger det måske lidt på arbejdspladsen, og så skal den lige bruge det lidt til din fest, eller lignende og sådan nogle ting, ikke? Så jeg tror rigtig mange kommer til at have det her produkt, og jeg tror rigtig mange gerne vil med ind i det. Jeg tror, der er mange, der måske kigger på den, og så har lidt samme følelse som, hvis man for eksempel kigger på Snapchat. Altså det her med, at man måske ser på det som lidt useriøst, eller det er bare, du ved, en quiz, når man er fuld, eller Snapchat bruger vi ikke længere, eller sådan nogle ting. Ja. Hvor man misser den underliggende case. Ja. Altså det her med, at de bare har de her kæmpe navne i ryggen, der også bare tror på dem. Altså det siger rigtig meget. Det siger så meget. Det synes jeg virkelig er prikken over i, når man kan nævne de her kæmpe navne ved siden af. Microsoft og Softbank. Men det er jo også, det er Softbank, at så skal det jo til Asien jo. Ja, det kommer der også. Husk at lave research selv. Ja, husk at lave research selv. Men ja. Apropos det, når du skal researche en aktie, hvordan er din procedure der? Det er jo et godt spørgsmål. Jeg vil sige, jeg har flere indgangsvinkler. Men den primære... jeg vil sige, der er 2 indgangsvinkler. Enten så er det fordi, jeg sidder og går ind på en bestemt case, altså et bestemt marked, hvor jeg finder en form for trend, for eksempel grøn energi, eller Indien, som vi tog her den anden dag. Så jeg finder en bestemt form for case.
Og så går jeg egentlig bare i dybden med at først kigge på markedet, på hvad potentialet er der, hvor meget tilvækst ligger der i selve markedet. For eksempel hvis vi kigger på solenergi, så er det er jo enormt. Altså, det fortsætter bare ud i det uendelige. Der er jo virkelig, det virker som om der er en teknologisk revolution, som ligesom skal over i solenergi og vindenergi og alt muligt andet. Så det vi kigger på markedet først, og så er det så der jeg begynder at grave ned i forskellige virksomheder. Grave lidt ned i regnskabet. Jeg ved ikke helt, altså det er jo ikke fordi jeg bare sidder og kigger igennem samtlige, det har jeg desværre ikke tid til, men det er noget med at læse en hel masse forskellige hjemmesider, en hel masse forskellige information, kigge på regnskaberne, og så ligesom komme ned til et par stykker, 2-3 stykker måske. Så jeg tror det er lidt for en markedsperspektiv, ofte når jeg analyserer. Eller så kan det selvfølgelig også være den modsatte, hvor jeg hører om et eller andet firma, og så går jeg i dybden derfra, og så kan man sige, så begynder jeg at sammenligne benchmarks med måske andre virksomheder ved siden af. Og så kan det være, at jeg måske hopper over på en af de andre i stedet for, eller jeg bliver ved den samme. Så enten så er det sådan for et meget bredt perspektiv, at jeg ligesom kigger på det hele, eller så er det for et meget specifikt, og så begynder at brede noget ud derefter. Ja. Men det er rigtig meget med potentiale at gøre med fremtiden, med vækst. Om jeg køber historien, som de lægger ud. Ja. Det er meget med vækst. Meget med ikke raketter på den måde, men det er måske en langsom satellit, det kan det også sagtens være. Ja, hvor potentialet ligesom ligger, altså. Ja. Har du en speciel tilgang? Jeg ved ikke, om jeg har en speciel tilgang. Altså, jeg bruger meget forskellige. Jeg har forskellige hjemmesider. Motley Fool for eksempel, synes jeg er god at finde inspiration på. Men det er aldrig sådan noget, der vil blive nok i sig selv for mig. Altså, hvis der er en, der skriver om et eller andet aktie, hvor jeg tænker, den her den lyder sgu spændende. Altså, jeg køber hans case af. Jeg kan godt selv se fremtidsmulighederne i den her aktie. Men jeg går altid ud over det. Så begynder jeg at sidde og nørde det enkelte firma for at se, er det virkelig noget af det her, eller er der et eller andet, gemmer der sig skeletter i skabet, ikke? Også Twitter er jeg kæmpe fan af at bruge. Men det er igen kun til at få inspirationen til virksomheden. Der er rigtig mange, der er gode til at inspirere og komme med nye aktier og nyheder omkring dem. Men det er aldrig nok i sig selv til, at jeg tænker, så køber jeg den også. Altså det, som du siger, så går jeg ind og så siger, okay, den her aktie, den lyder fandme spændende. Det er jeg enig i, den lyder sgu god. Så er det ind og finde deres regnskaber, og som du siger, altså, så begynder jeg at nørde aktien, og begynder, hvad kan man kalde det? Det er ligesom, hvis du læser en nyhed, så vær kildekritisk omkring den, ikke? Lige præcis. Det er en god nyhed, men hvad siger alle andre? Fordi er der en, der snakker godt om den, og 10, der snakker dårligt, og regnskabet siger også, det er noget værd lort det hele, så skal man måske være lidt skeptisk, ikke? Ja, det er netop det. Der er jo egentlig meget fusk derude også, som bare folk gerne vil have kørt en aktie op, sådan, så de kan sælge den på en højere kurs. Helt sikkert. Altså man skal man generelt også, hvis du bruger sociale medier til at finde aktier, blandt andet Twitter, som jeg lige nævnte. Altså man skal jo passe lidt på de der store profiler, for altså der har før været, hvor der er set eksempler på folk, der laver det her pump and dump. Ja. Så altså man må sgu aldrig bare tage en, der sidder og siger, køb den her, og så tænker jeg, okay, den køber jeg. Men det er sådan lidt måden, jeg finder aktier og spændende sager. Og så har jeg jo blandt andet sådan nogle som dig, jeg sparer med bagefter. Jeg synes, det går rigtig godt, efter vi begyndte at snakke sammen om investering. Det var sådan fra sidste år, more or less. Ja, helt enig. Og som du siger, så er der er også tendenser, jeg tror mere på end andre. Og så er der dem, jeg ikke rigtig kan forholde mig til. Specielt sådan noget biotech, synes jeg er fuldstændig umuligt. Den har jeg også været med. Jeg synes, det er der sker også meget på området, og der sker noget hele tiden. Jeg synes, det synes jeg er en jungle. Jeg har svært ved at få billedet af, okay, her er vi på vej over. Det gør det svært for mig at skulle finde ud af, hvem er egentlig god. Fordi når jeg sidder og googler sådan noget, så synes jeg, det hele kan lyde godt. Der findes jo mange forskellige niveauer, specielt lige biotech. Altså der er de helt store, som
distribuerer og sælger osv., men dem, de små og de nye, som kommer med hvad kan man sige, nye opfindelser osv., det er jo, altså det er jo så farligt at bette på de her, fordi der kan ske så meget under alle mulige forskellige faser i deres studier. Ja. Det er godt nok, det er en farlig business, og man skal virkelig vide meget om de enkelte ting også. Jamen det er det, jeg tror også, det er det, der gør, at jeg er helt off på det der. Jeg har simpelthen ikke viden til at vurdere, altså, ja, hvem er gode her, altså. Så det var bare for at sige på den måde, så der er brancher, hvor her kan jeg forholde mig, og her kan jeg sådan se billedet, det kan jeg forstå. Og så er der andre, hvor jeg ved, der er fremtid i det. Selvfølgelig er der fremtid i rigtig mange biotech virksomheder. Og der kommer det samme som inden for tech. Der kommer også små virksomheder ud af ingenting, der bliver kæmpe store, fordi de kan disrupte noget af den moderne medicin, der er nu. Præcis. Men jeg har rigtig svært ved at forholde mig til, hvad er op og ned her. Ja, jeg tror også, biotech det er nok ikke en af de sektorer, eller hvad sige, industrier, som der kommer meget op af på vores raketportefølje. Nej. Det er i hvert fald mit bet lige nu. Egentlig noget, jeg tænkte på, nu når vi ser alle de her aktier bare tons op, og vi ser hot stocks over det hele. Ja. Hvis man for eksempel havde købt NIO på bunden der, og sad med over 1000% nu, havde du sat dig et price target på de her ting? Altså, har du et mål, hvor du siger, nu er jeg sgu glad for den her, nu er den stedet 1000, eller 5000, eller 500%? Burde det være en del af en strategi, ligesom at sige, tak for nu? Jeg synes jo, jamen, altså, både og. Jeg synes altid, det er en god idé at have en idé om, hvad vil du med den her aktie, når du går ind i den. Ja. Men generelt min tilgang er, at umiddelbart så køber jeg en virksomhed, hvor jeg tænker, at det her det er nogen, der bare bliver ved med at vækste. De har et produkt, de kan blive ved med at vækste og udvide osv. Så når jeg køber ind i en virksomhed, så køber jeg, fordi jeg synes, de har en god langtidssigtet case. Så kan man sige, så er det ikke lige så meget tallet, men mere det, at du stopper op og siger, så kigger du igen på regnskaberne og kigger på virksomheden, og så bedømmer du faktisk, at hvad kan man sige, fremtiden den ser ikke så god ud, som den gjorde i starten. Og så casher det ud. Så det er ikke... Ja, præcis. For mig, for at få til at sælge, det er ikke, om aktien er steget 1000%. Det er mere bare, at casen er stadig god, eller er den blevet dårligere nu? Ja, så sådan, jeg kigger ikke på, det er ikke sådan, at jeg køber en aktie og tænker, når den her når kurs 100, så sælger jeg. Det er ikke en tilgang, jeg har. Nej, det er nemlig det er heller ikke en tilgang, jeg har haft indtil videre, men jeg har bare tænkt på det sidste, om det er noget, man burde inkorporere på en eller anden måde. Ligesom man måske har et punkt, hvor man siger, nu er den faldet for meget, og man så er det for, nu har jeg fået mine penge 10 gange igen, nu skal jeg over i noget andet i stedet for. Altså, jeg synes, altså den eneste jeg vil have, jeg synes jo, jeg har, hvis du for eksempel køber en NIO i kurs helt bund, så du har fået et afkast på over 1000%, og nu fylder NIO lige pludselig altså 80% af din portefølje, ikke? Ja. Så synes jeg selvfølgelig, at man skal rebalancere sin portefølje, så den giver mening. Sådan, så du ikke er, altså, så at din 80% af din portefølje ikke er en NIO-aktie. Så det synes jeg selvfølgelig, man skal overveje. Men hvis man rammer de der vinder, der bare stikker helt af, som netop gør, at din vægtning af de forskellige aktier er helt forskruet, så synes jeg selvfølgelig, man skal overveje at sælge lidt ud, så man kan rebalancere den lidt. Så skal man til at overveje, om den ikke skal fylde lidt mindre. Der er jo også det der udtryk, the winners keep on winning, ikke? Præcis. Og det er virkelig også bare en tendens, hvis du kigger på de aktier, der klarer sig rigtig godt i forhold til markedet, men de bliver ved med at outperforme markedet. Og så er der også bare generelt det der, man skal jo huske, det koster jo penge at sælge sine vinder. Så har du fået et vanvittigt afkast. En ting er, at de kan fortsætte, men du skal jo også betale skat af de penge, du så tager ind, ikke? Som du så har det mindre til at købe nye aktier for. Jo, desværre. Kan man sige. Man spiller jo på det lange løb. Ja. Så det, at din aktie steg rigtig meget, det kan måske bare være en indikation for, at man måske skal kigge på den igen. Kigge på regnskabet, og så bedømme, om den nye kurs nu om den stadig retfærdiggør virksomhedens forretning. Ja.
Men nej, jeg vil heller ikke sætte et mål og så bare gå derefter. Apropos timing af markedet dog, skal vi lige lave vores, hvad kan man sige, raketforudsigelse til næste måned. Ja. Det bliver en rød december. Nej, men det som kommer til at ske, det er, at de her store pensionsfonde og hedgefonde, de kører jo en rimelig, hvad kan man sige, konservativ strategi med, at de skal have et vist antal obligationer, et vist antal aktier. Oftest kører de sådan 60-40 strategi. Mhm. Og nu er aktierne jo gået så vanvittigt godt. Så der er virkelig blevet overflod af aktier i alle de her pensionsporteføljer. Så der skal sælges ud i rekordtal her over den næste måneds tid. Og de skal søge over mod obligationsmarkedet, som jo også er i amerikanske dollars. Så jeg tror, det vi ser, at måske forsvinder lidt penge fra aktiemarkedet, og at dollaren stiger. Jamen, så sådan helt basalt forklaret, det der kommer til at ske, er, at mange af de her helt store fonde, som du siger, de kommer til at sælge ud af deres aktieportfølje, og så smider de lortet over i obligationer i stedet for, fordi det er påkrævet, at de gør det. Præcis. Jeg tror, der er mange andre fonde rundt omkring i verden, som også køber amerikanske statsobligationer. Ja. Så på den måde kommer der en efterspørgsel efter dollaren. Ja. Men nu må vi se. Det er jo en faktor, der sker så set meget lige nu. Men vil du gøre noget? Gør du noget aktivt for din portefølje med det her, eller er det bare du hænger i? Jeg hænger helt sikkert i. Der bliver ikke solgt ud af noget. Men købsknappen er måske ikke lige så varm. Ja. Så lidt påpasselighed er måske ikke en dum idé her den sidste tid. Det er måske, at man lægger telefonen under puden, i stedet for at hænge lidt ud med familien måske. Ja. Bare nyde julen stille og roligt og prøve at kigge lidt væk. Noget af den stil. Ja. Kommer der nogen, har vi styr på, hvor nogle af de fede IPO'er kommer ud? Kommer de i december her? Der er Airbnb skulle komme ud i december. Ja. Jeg ved ikke, hvor meget sådan noget er sikkert. Der kan altid ske noget. Ja, det kan det godt jo. Der kan godt være mangel på nogle papirer, eller en underskrift, der lige tager lidt lang tid at få samlet ind, og så videre, så videre, ikke? Så det kan altid godt lige blive rykket lidt. Det er i hvert fald en, som er spændende. Som jeg hørte om den for et år siden, hvor det var no-brainer for mig på det tidspunkt. Men nu er der sket meget, og den er også, jeg ved, den er allerede hyped op. Der er jo mange andre, der også kender den. Der er mange, der kigger på Airbnb, det er der ingen tvivl om. Ja. Ved du hvad med sådan noget som børnespillet Roblox? det er fandme også en sjov case, men det er først næste år, tror jeg. Det bliver først næste år? Første kvartal. Synes jeg læste mig frem til. Ja. Det er også en, jeg gerne vil følge. Det er en, jeg skal ind i, det er helt sikkert. Yes, jamen så må den lægge på dine skuldre og lave et opslag om den. Ja, det skal jeg nok. Jeg har allerede, det er faktisk en, jeg har kigget rigtig meget på allerede. Jeg synes, den er sindssygt spændende. Men den kommer til at være dyr, når den kommer ud. Det er der slet ingen tvivl om. De har haft et vildt år, og de bliver jo sikkert værdisat efter, altså i større grad i hvert fald efter det år også. Lige så spørgsmålet om det vil fortsætte, ikke? Det kunne det jo godt gå hen og blive. Præcis. De har jo, det er jo det samme som alle andre gaming-aktier. De har haft et rigtig godt år. Så om det kan opretholde det her, ikke? Så den kommer til at være dyr ud, når den kommer ud. Det er der ingen tvivl om. Så jeg vil nok, som vi er tilbage til, som vi snakker om i vores første episode, jeg kommer ikke til at smide det hele på en gang i den her. Det gør jeg ikke. Men jeg tror, så snart den kommer ud, så lægger jeg en position i den. Det kunne jeg forestille mig at gøre også. Ja. Og så jeg kører vores strategi der. Skal vi tage patent på den? Det synes jeg næsten. Ingen andre, der har tænkt på den. Der er nok aldrig nogen, der har snakket det. Ja, vi har patent nu. Det er raketstrategien. Ja, raketstrategien. Nej, men det ved jeg ikke. Dem, som ikke lytter med til det første, det er bare, at man køber ind, når man gerne vil ind. Uanset om prisen så er uretfærdig eller ej. Og så derfra, så ser man så, hvor kursen vil hen. Og hvis den så begynder at falde, så lægger du din anden halvdel eller en anden tredjedel i aktien. Så på den måde, win-win, kan man sige. Ja.
Det er også altså grund til, at jeg synes, det er smart, det er, fordi selvom du køber den dyrt, selvom man tænker, det er en vanvittig pris, jeg køber den til, det er ikke sikkert, det er ikke sikkert, den nogensinde falder ned på den pris, du sidder og kigger på den pågældende dag. Så det er også bare for, at den ikke smutter fra dig. Og så samtidig så kan man sige, okay, men nu køber jeg til en vanvittig pris, men så kan det være, at den så efterfølgende falder ned på en pris, hvor du tænker, nu er det en fair pris, så nu lægger jeg min anden position, ikke? Jeg synes næste gang, der skal vi snakke lidt digital sikkerhed. Jeg ved godt, jeg snakkede om den sidste gang, eller sidste episode. Men jeg regner med, at det er næste opslag fra min side i hvert fald, og så synes jeg, vi skal vente den også i næste podcast. Ja, det er jeg helt enig i. Jeg synes, at digital sikkerhed er virkelig et spændende område, som jeg tror, der er kæmpe vækst i, og rigtig mange gode aktier derude lige nu. Rigtig mange gode aktier. Ja. Det er sådan et landskab, som bliver ved med at være relevant. Fordi i takt med, at der kommer mere sikkerhed, så kommer der også flere hacker, eller de bliver i hvert fald lige så gode, ligesom i takt med hinanden. Ja, det er jo det. Der er jo flere, altså det er jo her, det er jo de moderne 20-knægte, det er jo at hacke nu. Ja, lige præcis. Og der har været sindssygt mange cases med corona, med alt muligt forskellige scam og phishing og ja, det er helt eksploderet. Det synes jeg også, vi skal vende. Det er et rigtig spændende emne. Det er nemlig rigtig spændende. Nå, nu skal vi takke af for den her gang. Det synes jeg. Jeg håber I har en god weekend derude. I lige måde. Eller, håber jeg også. Du snakker for alle lytterne. Det er ligesom det der eller i biografen. Når man går op og køber et billet eller andet, så siger de, nyd filmen, og så er der sindssygt mange mennesker, der svarer i lige måde, fordi det var sådan, hjernen er lige, ja. Muscle memory. Ja, men det er fedt, du lige svarede for alle lytternes vej der. Jamen, jeg ved, at alle vores lytter har en god weekend, jo. De har jo fuld vores portfølje, og ser pengene bare ruller ind, jo. Det er rigtigt.